Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise jer, hvordan man bygger en simpel lommeregner, som kan lave minusstykker. Her er de ressourcer, I skal bruge. Til at starte med skal I bygge en mur, der er 3 blokke høj og 18 blokke lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bagefter skal I bygge en mur af skråt ved siden af, som er 15 blokke lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Når I er færdige med det, skal I slette en linje på 15 blokke her fra enden af den første mur ned i bunden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og så skal I sætte lamper i stedet for. Nu skal I skifte den her blok ud med en omvendt trappe. Så I gør sådan her. Sådan der. Og så sætter vi det i jorden igen. Nu er det tid til at sætte en masse håndtag. Fra den her blok skal vi sætte 14 håndtag den her vej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Og heroppe skal vi sætte 12 håndtag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, ja. Og så også et håndtag her. Nu skal jeg så skilte ved alle håndtagene, og det her kommer til at tage lang tid, så jeg vil bare sige, hvad man skal gøre, og så vil jeg springe over det. Ved det her håndtag skal I skrive et 1-tal foran, og et 2-tal her, 3-tal her, og så videre den her vej. Og bagefter så ovenover de håndtag skal du starte med 1 her, 2, 3 og så videre. Og så når I er færdige med det, kan I sætte et skilt over det her håndtag, hvor der står 15. Okay, så nu er jeg færdig med at sætte de her skilte, men vi er stadig ikke færdige med at sætte skilte endnu. Over den her lampe skal der stå 1. Over den her lampe 2, 3 og så videre. Helt indtil I når til 15 for enden af rækken. Og så skal der være et skilt her ved siden af det her håndtag, hvor der står 1 over. Så skal der være et skilt, hvor der står minus. Okay, så nu er det tid for at vise jer, hvordan man bygger redstone. Til at starte med skal vi have redstone ned under den her væg. Så vi starter med at grave en rille neden under muren. Hele vejen lige bortset fra den sidste blok her. Og så når I er færdige med det, så skal I putte redstone i den. Når I er færdige med det, skal I bare fylde hullet her ud med jord, eller hvad I nu kan fylde ud med. Og så skal I sætte et stykke redstone her, og en comparator her. Nu skal I sætte redstone her, her, og så 13 blokke den her vej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay, så skulle den gerne nå til det sidste håndtag i den øverste række her. Nu skal I bare putte blokke oven på det her redstone, og I starter ud fra trappen her. Så vi tager blokke oven på dem oven på al redstone. Indtil nu hen for enden sådan der. Så skal I sætte blokke ved siden af redstone her. Starter også fra trappen. Og går
hele vejen hen for en... Nu skal jeg sætte repeaters, som går ind til den blok oven for redstone. Her. På en ting alle sammen. Og så skal I tage noget jord, eller hvad I nu vil, og putte foran alle lamperne, eller bagved alle lamperne her. Med redstone ovenpå. Og så skal I sætte redstone til subtract mode. Sådan der. Og nu er jeg faktisk færdig. Som I kan se her, jeg lige gjort det til dag, og nu er det tid til at teste den. Så hernede, der er der det tal, du ligesom vil skrive til at starte med. Så det er det tal hernede minus det tal, du vælger heroppe. Så hvis vi nu for eksempel siger 15 minus 8. Og så viser den resultatet herover. Det er 7. Så den lyser helt ind til det skilt, hvor der står 7. Og hvis du så tager for eksempel 11 minus 7 eller sådan noget. Sådan der. Det er så 4. Men hvis du så tager et tal, der er højere end det her tal, uden at du gør noget ved det her håndtag, så tager den det tal. Så den tager altid det tal, der er højest. Og det giver så 6. Nu vil jeg forklare, hvordan den virker. Så hvis vi trækker det håndtag, hvor der står 7, så tænder den det her, som tænder det her stykke redstone. Og så giver den en signalstyrke på 7 hen til comparison. Så lad os se. Her er den signalstyrke på 15, så det er 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Så den trækker 7 fra den signalstykke, der er hernede, som så er 11. Der kan vi også lige tælle, hvis vi lige ødelægger det her. Her. Så det er 15, 14, 13, 12, 11. Så den trækker altså 7 fra 11. Og hvis I ikke ved, hvordan comparator virker, så gå ind og se Mumbo Jumbos video om det. Fordi at han forklarer det rigtig godt. Og så, fordi den trækker 7 fra 11 her, så sender den en signalstyrke på 4 ud her, fordi 11 minus 7 giver 4. Og så tænder den de her 4 lamper helt op til det skilt, hvor der står 4. Det var alt for i dag. Jeg håber, I kunne forstå min forklaring, fordi det var lidt mærkeligt. Og hvis I godt kunne lide den her video, så husk at smide et like. Hvis I ikke kunne, så dislike eller skriv en kommentar om, hvad jeg kunne have gjort bedre. Vi ses i næste afsnit. Farvel.